Velkommen til den her video. I dag der vil vi lave en kostbar challenge, så ja, lad os bare komme i gang. Felix, du starter. Ej, kom igen. Og ja, jeg har bare tær på lige nu. Så kommer til at gøre ret ondt, når jeg skal plukke. Kom igen. Glem lige så du får den op i luften. Ja. Oj, kom igen. Altså, tror du, den er for lang? Jo. Nej. Hvad laver du? Jeg er død. Fuck, det var tæt på det der. Og folk, I skal lige have at vide, jeg er også inde på Musical.ly. Så ja, hvis jeg kommer derind, så kunne det være rigtig fedt, hvis jeg lige fik nogle fans over for satan. Så. Hallo! Og så tredje svar. For helvede. Undskyld, hvis I ikke kunne se det der. Det er på grund af, at jeg er sådan en psykopat. Skyd nu for helvede. Det er godt til jer. Fuck, var det for skud? Ja, det var et lorteskud. På et tidspunkt, så tror jeg vil lave en crossvideo, og det lover jeg. Og I må undskylde, hvis I ikke kan se. Det er på grund af den piksol. Men det er dejligt varmt. Ja. Kom nu, tag kamera. Fjerde skud fra os på Gravhøj. Fuck nu. Fuck, det var lort. Godt være, men du er mere lort end mig. Det var det, man kalder et lorteskud. My. Okay. Lige nu venter vi bare på Felix, den langsomme ged. Så ja, ret lort. Ja. Her. Hold kæft. Hold kæft. Vi kommer på YouTube nu. Hvad vil det? Ja. Det var YouTube-video. Okay. Ses folkens.